Hvad så alle sammen? Velkommen til Kraus FIFA, og velkommen tilbage til... I gætter rigtigt. Endnu flere nøjlige kampe. Så ja, egentlig meget kort sagt. I dag var det faktisk meningen, at jeg gerne ville have haft episode 2 af Kongen af Premier League ud. Det vil sige, altså episoden er optaget og redigeret. Fuldstændig klar til at blive uploadet, men så var det bare sådan lidt... Så kom I ind med de her nøjlige kampe nu her sent mandag aften. Og jeg har det bare sådan lidt, når der kommer... SBC's generelt, så vil jeg gerne være hurtigt ud at lave dem sådan, mens de er aktuelle og nye osv. Fordi jeg føler bare, hvis jeg først uploader den her i morgen i stedet for i dag, så vil det måske være sådan lidt for sent et eller andet sted. Jeg ved, at det ikke betyder så forfærdeligt meget, men alligevel, sådan har det i hvert fald bare selv. Så det vil sige, at Kongen af Premier League episode 2 udkommer først i morgen. Så i hvert fald, I er glade til det i hvert fald. Jeg synes faktisk, det er faktisk meget spændende, at der sker nogle, lad os sige, nogle meget spændende ting ved transfer angår. Så den kan I glæde til i hvert fald. Men ja, jeg har ikke glemt om serien. Bare roligt, den kommer, okay. Men nu vil jeg gerne lade det her først. Så ja, jeg har udgivet de her nøglekampe, ligesom de gør i sidste uge faktisk, frem mod Champions League-kampene. Noget, man ikke lige havde set komme, og ja. Skal vi lige bare hoppe direkte ind til dem? Vi har den første her, Manchester City versus AS Monaco. Vi skal starte med at have en spiller fra City. Der skal også være, jeg skal lade det se, der skal være en spiller fra City, en fra Monaco. Max 6 fra samme liga, minimum 5 sjældne spillere, og minimum 79 i vurdering. Så den er... Easy peasy er klar. Vi kan se først og fremmest her. Det jeg tror det gør, det er at vi tager Sabaleta hernede. Fordi så går vi videre til Ligøn. Jeg har nemlig været inde og kigge lidt af, hvad spiller jeg har og så videre. For Monaco der har vi nemlig Moutinho. Så det vi gør, det er at vi sætter Moutinho herop. Og så sætter vi Sabaleta hernede. Eller jeg tror faktisk ikke engang vi behøves. Måske er Moutinho faktisk også lidt for overkill at tage. Jeg tror i stedet for at vi tager angriberen German her. Moutinho måske lige højt nok rating at tage. Og så gør vi det sådan her, og så skal vi sådan set bare have fuld Premier League hernede ved forsvar og målmand, og så kører vi bare Ligue 1 herop på midtbanen, og angriberen selvfølgelig. Så ja, lad os bare få gjort det. Vi tager hurtigt offensiv midtbanespiller, har vi ham her. Så selvfølgelig lige sørge for, som sagt, at have nogle okay højt rated spillere, men det tror jeg virkelig ikke bliver noget problem. CDM ved i hvert fald, at vi har ja, netop Tulalan og... Botmer her, så det er i hvert fald to, der i hvert fald sørger for at holde ratingen op. Så kan vi så tage, jeg har godt ikke nogen venstre midt, men det tager vi til den tid. Venstre bak fra Premier League. Så skal vi ud og have fat i nu, der har vi, ja igen, vi har en masse. Jeg kommer ikke til at bruge Alonso, men vi kan lige skal tage Ryan Bertrand. CB, hvem end vi har der, vi skal i hvert fald have nogen, der giver ham grønt link, og det gør Shawcross. Endnu en CB, endnu en, der også gerne skulle give Shawcross. Lidt kemi, jeg ved ikke om har vi nogen, der gør det egentlig. Ikke lige hvad jeg kan se af. Okay, det finder vi ud af. I hvert fald så kan vi tage Wimmer der. Og så på målmandens posten kan vi i hvert fald tage... Kunne man ikke tage Fabianski? Kunne man ikke gøre det sådan her? Og så på CB tage ham her, Van der Horn. Så har vi i hvert fald, nu kigger jeg så ud af det, så har vi i hvert fald fuld kemi, og vi har også 1, 2, 3, 4 sjældne spillere. Vi mangler sådan set bare én sjældne spiller, det skal jo gerne være en okay højrated venstre midt også. Så har vi ikke en af dem i klubben, vi har sammen med Nasri. Det går op, så ja, ham kan vi lige så godt gå med. Vi sender den ind, vi har altså fået, som I kan se her også, vi får 1.000 mønter og en premium guld spillerpakke. Her får vi en premium jumbo guldpakke, er det ja. 2.500 mønter og 2 sjældne guldspillerpakker, og her får vi en premium jumbo guldpakke til, og for at klare hele squadbuilding-challengen, får vi en stjernespillerpakke guld, det er en 45k pack, samme pack som vi også pakket det brøgne i sidste gang jeg lavede de her Champions League nøglekampe, så det kan i hvert fald tegne rimelig godt, men ja, 1 ud af 4 domme, vi går videre her til Juve vs Porto, der skal være minimum 4 liga, minimum 3 nationaliteter, 1 spiller for Porto, 1 for Juve, og det kan godt være, at det lyder måske lidt indviklet, når man sådan bare læser det, men altså, trust me, den her er så nemt klar, vi kan se, vi skal bare have, kan ikke bare tage Neto egentlig, skal ikke engang være vanvittig høj vurdering på alligevel, så, og så går vi til Liga NOS, og tager FC Porto, det var ikke dem der, det var dem her, og så tror jeg, at vi gør det sådan, vi tager, skulle man tage, jeg tror vi tager Corona heroppe faktisk, så gør vi det bare sådan her, smider Neto ind her. Hernede skal vi så bare have et forsvar fra en helt anden liga. Kunne man ikke tage Liga do Brasil? Nej, vent. Nå, de har ikke nogen hold med. I, hvorfor kan man så vælge dem? Nå, okay.
Ærste vise. Nej, jeg gider ikke gøre det for den. Lad os nu bare tage en okay liga, vi ved, vi har nogen fra. Lad os tage Cancelo herover. Næste CB har vi Sidney, han ligger i hvert fald op til vores brasilianske målmand også, så jeg tror, det er sådan, vi kommer til at gøre det der. Her kan vi tage Reyes, altså venstreback Costa. Det var så tre ligaer, vi har. Vi har også, vi kan lige fuldføre den her op, faktisk, det skulle jeg gjort med det samme. Liga NOS FC Porto. Eller skulle vi ikke bare tage Liga NOS generelt? Jeg tror, jeg stadig det går op alligevel. Okay, det alligevel har man den højeste vælge sammen. Tager vi bare venstre ving, der har vi ikke helt, om man vil helst ikke bruge. Har vi ikke en bare normal højre midt? Det må vi da have. Vi har ham her, Rosa. I guess. Vi skal bare have 85 vurdering, så ja, det burde faktisk gå op det her. Vi skal bare have den sidste liga inden her, og der kan vi jo tage, altså, jamen, hvad som helst. Altså, Bundesligaen har vi ikke nogen derfra, der har vi i hvert fald. Bum, bum og bum. Det går så ikke op, okay. Det var så akavet, det der. Så er vi ude i, at vi bare skal have en midtbanespiller for Bundesligaen i stedet for. Vi har sikkert en hel masse, ja, som I kan se her. Venstre midt, højre midt osv. Har vi ikke nogen fra Tyskland? Vi har så ikke nogen fra Tyskland. Okay, det er så virkelig akavet, det her. Så lad os gøre det sådan her. Okay, fuck it. Jeg ved, hvordan vi gør det. Lad os tage Liga Santander igen. Lad os sørge for, at bare de her nede får fuld kemi, faktisk. Tag Martin ind der, tag ham af Gabriel ind her. Så er vi i hvert fald kemien der, vi skal bare have en sidste liga ind, og der kan vi jo egentlig bare tage. Kunne man ikke bare tage en random venstre ving, som er fra Brasilien? Kunne man egentlig ikke bare det? Hvis vi har, det har vi selvfølgelig ikke nogen her i klubben. Venstre midt, please. Vi har Maicon. Det går op. Ja, I'll take it. 2 ud af 4 done. Vi er halvvejs her. Vi har den næste. Osmanli Spor versus Olympiakos. Jeg skal ikke lige have rettet på mikrofonen lidt. Jeg ved ikke. Det kommer til at være så akavt det her. Fordi nu har det været sådan en. Altså sådan en lyd igennem det hele. Og så nu en anden. Igennem resten af videoen. Jeg ved ikke om det her kommer til at lyde bedre. Eller om det kommer til at lyde dårligere. Det ser i hvert fald rigtig dumt ud på webcam. Okay. Glem det der. Sådan her. Lad os bare gøre det sådan der. Hvorfor går jeg også op i sådan noget der? Vi skal have max 4 spil for samme nation, okay. 76 vurdering, 1 os mandlige spiller, 1 Olympiakos spiller, 95 holderen. Så ja, igen, går ned til Hellas Liga, som er den græske liga. Olympiakos har vi her. Vi har masser af vælge imellem. Hold da kæft, okay. Så tager vi sådan en som i dig. Går sikkert fint op. Og så har vi den tyrkiske liga hernede. I ved i hvert fald, at vi har en fra os, Mandlisborg. Ham der, NDI, er ham her, NDI her. Sætter ham ind der. Okay, så hvordan gør vi det her smartest? Burde vi egentlig ikke bare gøre, jeg tror faktisk, vi gør, ja, vi gør det bare sådan her. Vi bygger bare ren, hvad hedder det, Super League rundt om. Gør sådan der. Vi tager bare spillere fra klubber, jeg sådan allerede har klaret den der squad building challenge med. Højre bak, har jeg nogen der? Vi har Bæk, har jeg klaret også, så sjovt nok. Ven, eller hvad hedder det, venstre midt, målmand. Sådan der. Det er næsten allerede gået op. Har vi ikke endnu en CDM? Det har vi i hvert fald. De Jong. Fint. Offensiv midtbanespiller. Har jeg klaret den der? Det tror jeg faktisk ikke. Eller har jeg det? Det er egentlig et godt spørgsmål. Det kan også være lige meget. Vi mangler. Jeg har lige glemt det der med, at der max være 4 fra samme nation. Okay, så hvordan gør vi det her? Vi skal i hvert fald have skiftet nogen af vores, nej, bare faktisk bare en af vores tyrkiske spillere ud. Så gør vi det sådan her i stedet for. Fuck that shit. Så går vi tilbage til Hellas Liga og tager Marco Marin ind. Så tager vi ham her ind. Det var ikke der, men okay. Sådan der. Så går kemien i hvert fald op. Nu skal vi sådan set bare sørge for, at vi ikke har de der 4 de samme spillere. Så hvor har vi det? Vi har det kun fra Tyrkiet, faktisk. Så der tager vi bare en anden offensiv medlem. Så har vi ikke nogen der, vi har. Har vi en spiller overhovedet fra Hellas Liga? Vi har ham her. Ja, og det går op.
3 ud af 4 done. Jeg ved ikke, jeg sidder sikkert og finder de dårligste løsninger på dem her, men jeg vil egentlig bare gerne storme igennem dem, så vi sådan nogenlunde hurtigt kan få det klaret et sted, hvis jeg står, hvad jeg mener. Så ja, retter lige på mikken en gang til, det er jeg sgu ked af. Shakhtar Donetsk, Celta Vigo, en af hver. 6 minimum nationaliteter, okay. 78 vurdering er 90 dollar. Okay. Så den her, den er sådan, altså, easy as fuck. Det vi gør, det er, går helt ned til den ukrainske liga. Jeg kunne faktisk bare gå den anden vej. Åh, fuck sig. Og ja, prøv at se, hvor mange vi har fælge imellem. Kan vi ikke bare gøre det sådan der? Bum. Og så skal vi bare have... Så skal vi faktisk bare have La Liga for resten af pengene på resten af pladserne. Så lad os gøre det sådan. Hvad var rating, der skulle være på det, når jeg engang at se? 78. Okay, så vi skal måske lige... Jeg kan godt lige tage en ny målmand her. Vi skal også selvfølgelig sørge for, at vi har lidt forskellige nationer, men det tror jeg faktisk ikke bliver noget problem overhovedet. Det marker, så vi er så nødt til at bruge på højre bakken. Okay. Hvor var det, vi skulle have fra? Det var fra Celta Vigo. Ja, fint. Så har ham der, så. En anden centerback. Jeg tror, vi tager Abdenour, faktisk. Venstreback, Gaia. Okay. Det er jeg heller ikke så glad for at bruge, faktisk, men fint nok. Højre midt har vi ikke nogen. Hold da kæft. Venstre midt. Chedyshev. Angriber. Har vi ikke nogen fra... Jo, vi har faktisk et par stykker her fra netop Brasilien, som også linker lidt op med Wellington Nem. Så jeg tror faktisk, det netop giver den kemi, vi skal bruge. Så der har man der... Ja, vi har allerede kemien. Vi har 1, 2, 3, 4, 5 nationer. Så den sidste nation... Eller sidste plads skal også bare være den sidste nation. Det var da... dejligt nemt. Please sig, at det her, det går op. Det går op. Easy peasy. Lemon squeezy, som man siger. Wow, det der var så nemt. Så nemt. I'll take it. Og som I kan se her, så har vi altså de 5 packs, vi skal have åbnet her. Vi starter med 2 sjældne guldspillerpakken. Ser, hvad den byder på i hvert fald. Ikke det vildeste flere, men okay, vi får... Er det Matip? Det ligner Matip, vi får det. Det er det også. Det er fint spiller, men ikke ligefrem det bedste. Areola får vi. Oh. Det var sgu da upgraded, Matip. Jeg var også lige sådan, hvorfor har han ikke et duplicate? Det var sgu da upgraded. Hold da kæft. Nu er jeg ikke at tjekke, om han går for noget, men nå. Okay, fedt nok, man. Okay, fint nok, så har. Premium Jumbo guldpakke. 15K-pak, ved jeg ikke engang, om det er. Jeg tror, det er sådan, er ikke sådan 12,5K-pak. Eller en speciel pakke i hvert fald. I får masser. Mhm. Godt så. Diop, Finn Bogason, Kalmar. Det var bare intet, vi kunne bruge til noget som helst der, men... Okay. Fair nok. Ellers er noget, vi får her. Andy Carroll. Nice, yay. Kviksalder resten videre til næste pakke her. Premium Jumbo Guld pakke. Igen, en af de her packs her, vi får. Ikke nogen walker den her gang. Vi får 3 sjældne spillere faktisk, men... Ah, dammit. Ikke lige frem. Den bedste spiller pack Samaris der. Hvad får vi ellers? Nabakin. Ikke noget specielt over dem overhovedet. Jimenez. Han går desværre ikke for noget. Selvom der er squad building challenge ude, fordi at Celta Vigo eller hvad hedder det, Repetition har en anden bedre målmand, så det er lidt en skam. Var måske potentiale der, ellers så vi får ikke noget som helst, vi kan bruge til noget her, men okay, fair nok. Heller ikke ligefrem den bedste af alle packsene, men man kunne stadig godt håbe på noget lidt bedre i hvert fald. Vi kviksælder, der var lige en skamskud, den kviksælder i hvert fald ikke. Kviksælder det sidste her. Så har vi 2 pakker tilbage, en premium guldspillerpakke. Jeg kan ikke huske, om det er en 15K eller en 25K pakke. Det kan så også være ligegyldigt. Det er, hvad der er indholdet, der tæller op. Det var virkelig skidt. Vi får Unoha her fra Queens Park Rangers. Mm-hmm. Okay. Barrow er skiftet til Leeds. Okay, det vidste jeg så ikke. Får en sølvspiller fra... Hvad nu det hedder? Basaksehir, eller hvad man udtaler det, ved jeg ikke lige helt, men han går desværre ikke for, han går for noget. Går for 1300 den billigste, men okay så. Fænder kan ikke lige frem med, hvad man håbede på. Lad os sige det sådan, vi har en enkelt pack til bage, og ja, vi pakkede det brugt i sidste gang. Lad os se, det bliver sådan noget den her gang her. Åbner pakken. Ikke nogen walkouts, dammit. Det var... Så det var skrald. Mhm. Okay. Jeg kan så også sige, man jeg kan
grænse går faktisk for sådan nok 30k. Damn. Det var faktisk en lille cheeky kante, der var gemt der. 30k cirka i hvert fald, der var bud på 28k. Går han for? Det må jeg faktisk sige. Okay, det var positivt overraskende, at vi har sådan en sølvliga nordspiller. Jeg tror ikke, han går for en skid. Gør han heller ikke? Okay, en lille cheeky kante, der faktisk var gemt der. Den er ikke så skidt endda. Får også sådan ikke rigtig noget specielt ud over det faktisk. Men okay, fint nok. Det vil jeg se i hvert fald. Altså, vi har ikke brugt nogen coins på det overhovedet. Vi har sådan tjent direkte af 30k alene på den matches eller på kanse der, så det var da det var faktisk en lille positiv overraskelse her til slutningen, men okay, altså, jeg kunne heller ikke klage, om vi så får noget godt eller ej, på grund af de seneste packs, lad os bare sige det sådan, så de sidste par gange, det er sådan fint nok, I kan næsten give mig lort her de næste par gange, det er fint, jeg klager ikke. Men det var altså det for det her set nøglekampe squad building challenge her. Jeg håber som altid, at det er nyt at se videoen. Hvis I nød den, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Smid også et like eller skriv en kommentar, hvis I godt kunne tænke jer at se flere af de nøglekampe her. Hvis I kunne tænke jer at se mig lave andre squad building challenges. Jeg ved i hvert fald, at den der udkom for noget lang tid siden, den der Liga Nation Hybrid SBC, den har jeg faktisk klaret. Videoen kommer meget, meget snart i løbet af den her uge her. Jeg kan ikke love helt præcis noget tidspunkt, men den kommer i hvert fald. Anyways, som sagt, hvis I nyder videoen, husk selvfølgelig at smide et like på den. Hvis I er ny på kanalen, så kan I også selvfølgelig gå ned og klikke på subscribe-knappen endnu en gang. Tusind mange gange tak, fordi I er ligesom alle sammen. Og vi ses!